Det er bare Abe. Boys. Vores næste interview er lige om lidt. Det er en freestyle rapper, som kalder sig selv for Jøden. Spørgsmål? Jøde? Ja. Er du jøde eller hvad? Jeg interviewer ikke nogen jøder. Hvad mener du? Jeg skal ikke interviewe nogen jøde. Han kommer lige om, han kommer lige om lidt. Så der kommer en jøde her nu om lidt. Nej, han skulle faktisk være her klokken 18. Glem det. Og hvis der kommer en jøde, jeg interviewer ham ikke, men jeg gemmer i hvert fald lige mine ting væk. Og det vil jeg også råde dig til. Maslum khem Yehudi. Alaikum salam selv der. Det er faktisk hebraisk, det betyder hej. Jamen jeg forstod kun, du sagde Yehudi. Nå, som jo vel er jøde. For gammel til at dø ung, så homie, check det. Du er mere end min homie, du er min Gamle dreng. Nå, men jeg har jo hørt, Jøden, at du er meget i frisbee community. Du kaster meget med frisbees. Lad mig fortælle. Jeg tror det nærmeste jeg kommer på det er at jeg har været vært til en masse freestyle konkurrence. Frisbee, freestyle, jeg ved ikke om du... Og det hele er gratis, eller hvad? Gratis ved jeg sgu ikke. Det er sjovt så godt, så dansk du taler også lidt, jeg fatter de ord altså. Så du rapper? Det er faktisk rap. Ja. Det er i rap, ja. Jeg vil gerne udfordre dig. Boss, et vers. Er du klar? Er du klar? Jeg glæder mig rigtig meget. Den kommer her. Nu skal jeg lige... Furkan, er du med mig? Kom så. Er du med mig? Jeg er med. Du kalder dig selv for jøden. Du er så grim, du blev nægtet adgang til det elevrådsmøde. Jeg er meget, der skal... Jeg er ikke færdig. Jeg kan ikke forstå, hvad du siger. Det må have noget med dit udtale at gøre. Du har sikkert fået... Nej, det... Jeg kan ikke forstå, hvad du siger. Det må have noget med dit udtale at gøre. Jeg tror, din tid er gået. Din tur, mand. Min tid er gået, mand. Det vil være total hype at sige, at du har det grimmeste hestehår. Det er endnu mere hype, som du fornærmer profeten, som du var Kurt Vestergaard. Det jeg siger, det er ikke noget at grine af. Michael Jøden er så balls, de klapper af mig i Palæstina. Okay. Nu er der meget debat i dag omkring, at indvandrere ikke kan komme ind på diskoteker. Har du hørt lidt om det? At de bliver diskrimineret, og det er skidesynd for dem, altså. Du kan vel godt komme ind. Du kan vel godt gå for at være... Prøv at jeg kommer ind over det hele. Ja. Om det er Sind, Simons, shawarma nummer 1, McDonald's, jeg kommer ind. På Furkan, jeg skal i byen. Roxy Kro, det er det nye sted. Det er Remis nye klub. Helt eksklusiv, ingen kender det. Kun for mig. Jeg kommer ind. Skal du drikke? Ja. Hvor skal du hen? Jeg skal bare hen, jo. Jeg skal have en drink. Så. Hvorfor? Kommer ikke ind. Hvorfor? Specielt langt så meget. Mener du det? Jeg vil lave jokes, Hvad men ærligt. Du kommer ikke ind. Jeg overgår ikke jokes, man. Jeg er træt, man. Du kommer ikke ind. Jeg har læst på jeres fucking hjemmeside, man. Der står ikke noget med arrangementer. Desværre. Hvad mener du med Idrisi, man? Du ved, du er sjov. Du kommer ikke ind. Ind her. Hallo. Hvis du bærer mig en gang til, så fucking filmer jeg dig, okay? Så kan du se, hvordan jeg bliver filmet som dørmand. Du kommer ikke ind. Og filmer jeg dig. Hvorfor må jeg ikke komme ind? Du er selv sort, mand. Du er selv sort, mand. Jeg er også sort, når jeg kommer ind. Hvorfor? Du kommer ikke ind. Hvorfor må jeg ikke komme ind? Hvorfor må jeg ikke komme ind? Du kommer ikke ind. Du kommer ikke ind, forstår du det? Ja, han laver sjov. Jeg var fucking ham, der han laver sjov med mig. Kan du følge mig? Det var bare sjov. Han mente bare at komme tilbage om 10 minutter. De ved, hvem jeg er, mand. Hold nu kæft, mand. Jeg kommer altid ind. Jeg kommer ind. Hvor end det er. Simons siger, jeg kommer ind. Kom der, lad os gå, mand. Gå. Glem ham, mand. Han bliver fyret. Jeg får ham fyret. Men hvem er dig, når du er jøder? Sådan, kan du komme ind? Altså... På Kusk, så... Og på Kusk, der... Og Kusk, vi skal lige sige, Kusk, det er kyskebab, han mener. Hvad er forskellen på den humor, du har med dine danske venner, og så de udenlandske venner? De danske kultur er jo meget sådan noget... Tæl lige til 10-agtigt, og det er ikke så slemt, og ja, men
Det kan godt være, at han sagde det grimmeste i verden til dig, men går du nu bare hjem, så sker der ikke noget. I er lige gode om det. Fordi at der er ikke noget, der er heldigt. Og det handler ligesom som om, at det ikke er heldigt i Danmark. Så der er heller ikke der er mange andre ting, der heller ikke er heldige. Eller hvis du tør, seriøst, hvis du tør at grine med Gud. Selvfølgelig tør du at grine med en eller andens mor så. Ja, helt klart. Så jeg tror bare, ordene de betyder ikke præcis det samme. Så fortæl en egen-historie, det behøver ikke at være fra Paradis Hotellet. Det behøver sikkert at være på Paradise. Jeg var i Afrika, hvor der var en dude, som der skulle vise mig rundt, og han var ligesom en guide for en uge nede i Etiopien. Og han insisterede hele tiden på at holde mig i hånden. Det er noget, forældre de gør med deres børn, når man skal følge dem over vejen. Og det er noget, kærester gør. Ja. For det er ligesom, det er et kys uden munden. Så sådan en eller anden dude, der vil gå og kysse mig i hånden hele tiden. Hånden der. Det er måske pænt for mig. Ja. Ej, det var ikke så slemt. Jeg var måske lige hurtigt ude med det der i starten med jøder og sådan. Han var sgu god nok, ærligt. Hvor fuck er min telefon? Har du din telefon eller hvad? Jeg har min telefon på mig. Hvad siger om det, Jehude har taget? Mener du det? Det er crazy. Det er bare Abe!